Nej, det kan jeg ikke. Jeg giver op. Vi er stærke boys. Ja. Og vi er i gang med at klatre op. At ja, det ligner. Det er meget længere ned, end det ligner. Ej, det er det faktisk ikke. Ej, det er det ikke. Der er engang 5 meter ned. Ja. 1 meter. Jeg ved ikke, om der er 1 meter ned. Der er lidt mere end 1 meter. Ja, det ved jeg ikke. Nej. Åh, wow. Åh, for helvede. Sådan der. Hej. Skal jeg løbe derover? Og så hurtigt jeg kan. 3, 2, 1 nu. Hvor mange sekunder var det? Der står en counter på... hvor mange sekunder det tog. Ja, men... Der står en counter oppe i hjørnet. Deroppe, hvor lang tid det tog. Ja, deroppe. Ja. Se, nu filmer vi det stativ, vi var på. Det er rigtig fedt. Jeg har ikke hele dagen. Og vi ser ham kravle op på 95 minutter. Og det er rigtig interessant, at han har tabt sin ene. Så vi tager den ene. Hip klap. Så løber jeg. Så løber jeg. Så løber jeg. Så løber jeg. En hip klap. Ej. Blandt lige der. Skal vi lige se, om Sigurd har noget i hovedet? Ej, jeg har ikke. Og Sigurd har mistet sin anden hip klap. Hvorfor, Sigurd, hvorfor tog du ikke bare nogle andre sko på? Det er fordi, at... Borne, han ikke er særlig... Jeg er doven. Ja. Hej. Nu går vi væk frem. Så står vi her. Nu skal vi se dig i aktion. Ja, eller hvad det nu hedder. Hvad skal jeg gøre? Du skal trille ned i den. Hej! Hej! For helvede! Det gør ondt. Nå. Nu ved I, at jeg også ikke smart. Ikke det ved I. Nej. Trille ned. Lige op til dig. Nej. Hvorfor du glider? Ej, du har ingen sok. Du har ingen... Ej, ikke sådan. Bare så du har ingen sko på. Ja. Skal du ikke komme ned og spade mig? Okay. Two hours later. Hvis den her video kan ramme 10.000 likes, så gør vi den en gang til. Sådan det tror jeg ikke, den får. Nej. Hvis den her video rammer 50... 60 likes, så gør vi den en gang. Det tror jeg ikke, den får. 5 likes. Det tror jeg måske, den kan få. 1 like. Ja. Yes, så liker jeg bare selv videoen. Hvis den rammer 2 likes, så gør vi det igen. Ja, ja, så liker du bare, så gør jeg. Ja. Det er det, vi gør. Så husk at like. Hvis I liker nu, så hopper jeg ned. Okay, tak fordi du liker, nu hopper jeg ned. Men nu, jeg har ikke nogen... For helvede! Jeg har været over en pind. Ja. Fortjent. Nej. Mig er en trusse. Hej, kat. Jeg kravler op i taget. Okay, mens jeg kigger på katten. Ja, sig miau. Sig miau til hvad? Sig lige hej. Ja. Nu skal du ikke trampe på min fod, okay? Kom herover. Og hvis I ikke ved det, så hedder den modig. Nail. Sådan.
Ej, chill ind. Jeg fik sådan en af dig. Nej. Det gider den ikke. Skal vi se, om du bliver hurtigst? Ja. Farvel. Har du god. Har nu den irriteret. Nej. Op i træet, den kommer til at fange. Okay. Vi skal spille tennis. Alright. Hallo, du skal ikke gøre noget med vores kat. Jeg er altid bange, når der er en hund herude, og katten også er her. Hallo? Spiser du mig? Hej. De sko. Jamen, jeg har ikke nogen sko. De er derovre. Du gad ikke at lade mig få den. Kan vi gå tilbage igen? Hvis det er, så går du tilbage, så plukker jeg. Nej. Jo. Nej. Oh. Kat. Hej, kat. Kat? Ja, ja. Hej. Miau. Vil du ind og have noget mad? Jeg vil så gå ind og tage noget mad. Jeg må ikke gå nogen steder. Men det skytter mig. Skal du have din sko, eller hvad? Ja. Ja, okay, så du står bare med katten, eller den følger efter mig åbenbart, eller? Hej, kat. Ja. Hvad? Ej, for helvede, lad nu være. Det var jo bare slutty. Åh, tak. Slutty. Tak. Nej. Slutty. Okay. Så husk lige at like den her video og gå ned og subscribe. Og hvis du skriver noget i kommentaren, så får du et shout-out. Okay. Vil du fight? No. Kan vi få 5 subscribers på den her video? Så hopper jeg ned på den her sten. Ja. Hvad er det for helvede? Overvej, hvis du faktisk ramte min telefon, og så den kunne ikke give stykker. Og Sigurd, du er død. Du er død, Sigurd. Nej, jeg er ikke. Hey, kat. Hej, kat. Hej. Ja. Nå, vi skal ned og spille noget tennis. Ja. Skal vi lave magi? Cool. Kat, kan du klappe? Ja. Nej. Jeg kan faktisk lave noget andet magi. Jeg kan lave noget andet magi. Jeg skal nok finde dig. Nej, vi kan lave noget andet magi. Se her. Wow. Magi. Okay, det er godt nok dårlig magi. Okay, jeg zoomer ind på din trøje. Og det kan jeg. Ja. Jeg har en grøn trøje. Ja. Og my name is Gary Lombard. Ja. Holy shit. Det kan jeg suge. Please, det er bare fransen. Du skal have din våben. Ja, nu er vi ude ved vores have. Havetur. Det her, det er vores have. Ja, og det der er vores legeplads. Kommer du? Ja, jeg skal bare lige... Det var sygt, det der. Jeg teleporter lige. Lad os gå op i det der træ og sidde og hygge os. Nej. Okay. Jamen, jeg filmer dig. Okay, når jeg zoomer ind her, så er vi oppe i træet. Og jeg er med ham. Er det ikke du? Du rører mig. Ja. Jeg kan ikke lide, du rører mig i det der sted. Ja. Okay. Så det er sådan her, man kravler. Okay, husk at like, hvis vi er gode til magi. Ja, det er I. Det er I ikke. Det er kun mig og Sigurd, der er gode. Alright, then. Holy shit, jeg er lige ude på kanten. Hvad laver jeg? Okay, jeg er ikke ude på kanten, når jeg gør det her. Okay. Nu er jeg stadig lidt ude i kanten. Men det er ikke. Men jeg sidder bare her. Ja. Okay, og når jeg går sådan her. Jeg sidder bare lige så, jeg ved det. Det er en helt random blok, det her. Vi ved ikke, hvorfor vi gør det. Ja. Vi skulle bare have noget at leve. Ja, okay. Når jeg gør sådan her, så er vi nede igen. Øj. Det var noget af en spændende tur. Ja, jeg bliver haft en kat. Mis. Hej. Hej, dig.
Sorry. Så gør jeg noget andet. Pat. Du gør noget for mig. Kat, du løber fra mig. Jeg kan ikke lide det særlig meget. Nå, okay. Så ligger vi her og filmer katten. Ja. Interessant. Den står og sover. Kan du ikke lige gøre noget underholdende? Nå, jeg kan gøre noget... Lad os gå ind og hoppe på trampolinen. Okay, det underholdende er, at I ved, jeg er her på den her. Når jeg filmer op her. Så er vi her. Ja. Sigurd, hvad kan I komme med den stol? Holy shit! Så er en video, hvor du tæller til 100.000 eller 100 eller 300. Du får 5 likes, så laver Sigurd en video, hvor han tæller til 500. Ja. Under han... Det tager til 500, og den får 5 likes. Ja. Overvej, hvor meget vi kommer til at klippe ud af den her video. Nå, nu går jeg. Okay, når jeg hopper ned her, så er jeg ikke på trampolinen. Oh! Så ja. Nu har jeg glemt mit sko igen.